Hej. Jeg er simpelthen kommet til at give mig selv en udfordring, om at jeg skal passe på mine knogler, fordi jeg har nået en vis alder, og derfor har jeg udfordret mig selv om at drikke det her glas mælk. Det var fantastisk. Det skulle jeg simpelthen prøve. Og del den gerne.